Ja, nu skal vi lave den opgave, der hedder skrå tap. Og nu vil jeg vise, hvordan man mærker den op. Og når vi mærker op, så er det den samme fremgangsmål, vi skal bruge til de to andre opgaver, skrå forsats og skrå tap med forsats. Men nu vil jeg vise den, der hedder skrå tap. Jeg tager mit stykke tømmer, og det stykke tømmer, det er så langt, så det både kan give mit skråbånd, og det kan give min rem. Og se, hvor er min pæneste side, og så vælger jeg den pæneste side til at være O-side. Jeg har sådan besluttet, at den her, det er min pæneste side, og jeg vælger en O-side, og en af O-sidens kanter, den mest regulære, vælger jeg til vinkelkant. Jeg starter med at måle mindst tappens længde ind, og da tappen i et stykke 100-100 er en sjettedel gange 4, så er tappens længde 64, og derfor så måler jeg 70 mm ind fra enden af træet. Så tager jeg min vinkel og vinkler mit punkt over på den anden kant. Så måler jeg min dimension. I det her tilfælde er den lige 101. Og så måler jeg min dimension ud langs tømmeret. På den måde har jeg lavet et kvadrat, og diagonalerne på et kvadrat er 45 grader. Nu forbinder jeg mit punkt her imellem de der punkter. Den linje, det bliver så overkanten af min rem. Jeg sætter min vinkel på min 45 graders linje, og lige hvor den skærer kanten, vinkler en streg ned. Så sætter jeg tappens længde af, altså 64 mm, ned langs den der, og så mål fra min 45 graders linje. Forbinder den der. Nu har jeg tegnet min tap op, så skal jeg skære det træ væk, så skal jeg skære det træ væk. Så måler jeg 200 mm, fordi det er længden af mit skråbånd, og vinkler op. Så bare på øjemål tager jeg 15-20 mm til at skære rent af, og det der, det skal bruges til at skære rent. Så måler jeg 100 mm ind fra enden af træet, der. Og det bliver lige der, hvor min tap skal sidde. Så måler jeg længden af min 45 graders linje, der i det her tilfælde er 142 mm. Så sætter jeg 142 mm af der. Lige der. Så vinkler jeg den ind på min side. Og vinkler den ind. Så nu har jeg placeringen af mine enkelte stykker træ. Så kan jeg sætte min ko på, og holde koen på O-siden. Så sætter jeg min ko på O-siden og mærker taphullet af her. Og her, når jeg har skåret det der væk, så kan jeg også mærke min tap. Og den der. Så er jeg klar til at skære.